I dag retter vi opmærksomheden mod en nyhed, som har skabt uro blandt musikelskere i hele Norden. Mari Boine er en af Norges mest betydningsfulde artister. En stemme, som i flere 10 år har forenet samisk tradition med moderne udtryk og sat dybe spor internationalt. Nu kommer meldinger, som vækker bekymring. Mari Boine er indlagt på sygehus i en alder af 69 år, og oplysninger om helsetilstanden beskrives som alvorlige. Hvad har sket, og hvordan har hun det nå? Hvorfor har stilheden rundt situationen skabt så mange spørgsmål? I denne sending går vi igennem det, som er kendt, ser på reaktionerne fra publikum og kolleger, og forklarer, hvorfor denne udvikling følges så tæt. Følg med videre for at få oversigten bag overskriftene. De sidste uger før sygehusindlæggelsen har flere i musikmiljøet og blandt publikum lagt mærke til ændringer i fremtoning og adfærd hos Mari Boine. Ændringer, som i ettertid fremstår som varselsignaler på en helsetilstand, som var mere alvorlig end mange først forstod. Et af de tydeligste tegnene var en gradvis tilbagetrækning fra offentligheden. Mari Boine, som i flere 10 år har været kendt for sin stærke scenetilstedeværelse og tætte kontakt med publikum, reducerede antal koncerter og offentlige optrædener. Enkelte arrangementer blev aflyst eller udsat med korte begrundelser som helsemæssige årsager eller behov for hvile. På det tidspunkt blev dette af mange tolket som et naturligt hensyn i en krævende turnéhverdag. Men i ettertid ses det i et andet lys. Flere, som har været til stede på hendes sidste optrædener, har også beskrevet en mærkbar fysisk træthed. Hun tog længere pauser, bevægede sig langsommere på scenen og virkede mere anstrengt end tidligere. Selvom stemmen fortsat bar den karakteristiske styrken, skal den ifølge enkelte have haft mindre udholdenhed. Noget, som førte til justeringer i repertoiret og tempoet under koncerterne. Også den mentale belastning blev lagt mærke til. Nære samarbejdspartnere har fortalt, at Mari Boine virkede mere ettertænksom og stille end før. Hun deltog i færre sociale sammenkomster, øvinger og koncerter, og trak sig tidligere tilbage for at hvile. I interviewsammenhæng svarede hun kortere og mere afgrænset, end hun tidligere har gjort, og undgik spørgsmål, som berørte privatlivet eller egen helsetilstand. Et andet tegn, som vakte opmærksomhed, var ændringer i daglige rutiner. Hun skal have prioriteret ro og stabilitet, reduceret rising og valgt at opholde, se nærmere hjemmet i perioder. For en artist med et internationalt virke er dette en markant ændring, og for mange fremstod det som et nødvendigt tiltag for åhåndtere noget mere end vanlig slittenhed. Det, som gør situationen ekstra følsom, er, at disse tegnene hver for sig kan virke ufarlige, men samlet tegner de et billede af en krop og et sind under pres. Først da meldingen om sygehusindlæggelse kom, blev det klart for mange, at bekymringen havde været berettiget. Oplysninger om, at helsetilstanden beskrives som alvorlig, har forstærket indtrykket af, at dette ikke handler om en kortvarig plage, men om et forhold, som kræver tæt medicinsk opfølging. Per nå er detaljerne rundt sygdommen ikke offentliggjort, og hverken Mari Boine eller hendes repræsentanter har givet konkrete medicinske forklaringer. Netop denne stilheden bidrager til uro, men understreger også behovet for respekt rundt hendes privatliv. Det eneste, som er sikkert, er, at de signalerne, som tidligere blev overset eller bagatelliseret, nu bliver set på som vigtige brikker i forståelsen af, hvorfor situationen er så alvorlig. Da meldingen om, at Mari Boine var blivet indlagt på sygehus, spredte reaktionerne sig raskt. Først i den nærmeste familien, derefter i det bredere offentlige rummet. For familien kom beskeden med en tyngde, som var vanskelig at beskrive. Selvom enkelte havde været forberedt på, at helsen var sårbar, blev alvoret i situationen først virkelig, da sygehusindlæggelsen blev bekræftet. Reaktionerne var præget af stilhed, samling og et stærkt behov for at skærme Mari Boine mod yderligere belastning. Ifølge personer med kendskab til familien blev dagene efter indlæggelsen brugt på at organisere praktiske forhold og sikre, at hun havde ro. Nære familiemedlemmer holdt en lav profil, afstod fra kommentarer og valgte at kommunikere via korte, samstemte meldinger. Budskabet var tydeligt. Fokus på omsorg, hvile og respekt for privatlivet. Denne tilbageholdenheden blev af mange tolket som et tegn på situationens alvor. Parallelt udviklede reaktionerne sig raskt i sociale medier. Kort tid efter, at nyheden blev kendt, begyndte meldinger at strømme ind fra fans, kolleger og kulturpersonligheder. Mange udtrykte umiddelbar bekymring, ofte ledsaget af personlige minder fra koncerter eller møder, som havde sat spor. Tonen var gennemgående varm og støttende, med opfordringer om at sende gode tanker og håb om bedring.
Samtidig opstod det et tydeligt skille mellem støtte og spekulation. Mens flertallet af indlæggene bar præg af empati, var det også stemmer, som efterlyste mere information. Dette førte til diskussioner om grænser, hvor mye offentligheden har ret til at vide, og hvor privat helse skal få være privat. Mange tog til orde for at dæmpe tempoet i deling og heller give rum for ro. I samiske miljøer fik nyheden en særlig resonans. Mari Boine er ikke bare en artist, men et symbol på kulturel styrke og identitet. Reaktionen her var præget af fællesskab og solidaritet. Flere organiserede stille markeringer og delte budskab om støtte på samisk, som et udtryk for respekt og sammenhold. Disse handlinger var ikke højrystede, men bare i en dyb betydning. På nettet udviklede det sig også en kollektiv selvjustis. Brugere korrigerede rygter bag om kilder og mindede hver andre på, at mangel på information ikke giver rum for antagelser. Denne dynamikken bidrog til at roe samtalen og dreje fokuset tilbage til omsorg frem for nysgerrighed. For familien betyder den brede støtten mye, men også belastning. At vide, at så mange bryr se, kan være trøstende, samtidig som opmærksomheden kan føles overvældende. Derfor blev det gjort tydelige greb for at begrænse kontakt og kanalisere information gennem faste punkter for at undgå misforståelser og yderligere pres. Et sjældent samspil mellem privat sorg og offentlig omtanke. Familien valgte stilhed og samling. Publikum svarede med støtte, respekt og etterhvert tålmodighed. I dette møde mellem det nære og det åbne blev én ting tydelig. Nyheden om indlæggelsen berørte mange, men håndteringen af den krævede varsomhed fra alle parter. Efter indlæggelsen blev Mari Boine raskt taget imod af et tværfagligt behandlingsteam. Ifølge sygehusets talsperson blev de første timene brugt til grundige undersøgelser og stabilisering. Lægene understregede tidligt, at situationen var alvorlig nok til at kræve indlæggelse, men at tiltagene var forebyggende og tæt opfølgende. I korte, koordinerede opdateringer blev det kommuniceret, at patienten var under kontinuerlig observation, og at behandlingen blev tilpasset fortløbende baseret på respons. Sygehusets repræsentanter var bevidste på ordvalget. De beskrev helsetilstanden som kræver ro, hvile og medicinsk opfølging, og lagde vægt på, at videre vurderinger måtte ske over tid. Det vigtigste nu er at give patienten arbejdsro og reducere belastning, hed det i en udtalelse. Samtidig blev det præciseret, at ingen detaljer om diagnose ville blive delt af hensyn til personværn, noget som bidrog til at dæmpe spekulationer, men også forstærkede alvoret i publikums øjne. I dagene som fulgte, blev det rapporteret om forsigtig fremgang i den forstand, at situationen var stabil. Lægerne pegte på, at stabilitet ikke nødvendigvis betyder rask bedring, men at det giver et nødvendigt udgangspunkt for videre behandling. Flere gange blev det understreget, at tålmodighed var afgørende, og at tempoet i opdateringer ville være lavt for at beskytte patienten mod pres. For de nærmeste var tiden på sygehuset præget af et følelsesmæssigt spænd mellem håb og uro. Pårørende opholdt sig i nærheden, men begrænset besøg efter anbefaling fra helsepersonel. Stemningen blev beskrevet som stille og koncentreret. Samtaler var korte, og beslutninger blev taget i samråd med lægerne. Mange udtrykte lettelse over den professionelle opfølging, samtidig som ventingen tyngede. Flere i familien fortalte, at det at få klare, men varsomme forklaringer fra lægerne var vigtige. Det gav struktur i en uoversiktlig situation. Vi får vide det, vi trænger at vide, sagde en pårørende, og lad til, at det var betryggende at kende, at teamet fulgte udviklingen tæt. Samtidig var det rum for følelser. Tårer, pauser og øjeblik, der stilheden talte mere end ord. Helsepersonellet lagde også vægt på patientens psykiske velvære. Ifølge sygehuset blev det taget hensyn til behovet for ro, skærming og forudsigbarhed. Dette indebar begrænset tilgang på besøg, lavt informationsniveau udtaget og klare rutiner i hverdagen på afdelingen. Slike tiltag blev forklaret som vigtige, som den medicinske opfølgingen. Efter hvert som dagene gik, blev pårørendes emotioner mere nuancerede. Den første akutte frygten aftog noget, erstattet af en mere udholdende form for bekymring. Små tegn som korte samtaler, roligere øjeblik eller positive tilbagemeldinger fra plejerne gav håb. Samtidig var alle forberedt på, at forløbet kunne være langvarigt. Samlet set tegnede situationen på sygehuset et billede og kontrolleret alvor. Professionel, tæt opfølging fra lægene og en familie, som forsøgte at balancere omsorg, tålmodighed
og respekt for grænserne, som var sat. I centrum stod behovet for ro, for patienten, for behandlingen og for de nærmeste, mens udviklingen blev fulgt skridt for skridt. I skrivende stund genstår det at følge udviklingen med tålmodighed og respekt. Det vigtigste nu er ikke raske opdateringer, men tryghed, behandling og omsorg. Stilheden, som omgiver situationen, er ikke et tomrum, men et rum for heling. Hvis du sætter pris